Her er Jonathan. Jonathan, han er lidt af en ildsjæl, hvad klimaforandringer angår. Jonathan arbejder på en mellemstor elektronikvirksomhed, og han vil gerne gøre noget godt på sin arbejdsplads og for miljøet. Jonathan har lige fundet en pjece, som handler om, hvordan han kan hjælpe sin virksomhed og miljøet. Jonathan er klar. Sådan. I kantinen er Gurli i gang med at varme sin frokost. Men Jonathan synes ikke, det er i orden. Hvad er det, du laver, Gurli? Du kan da bare varme din frokost i hånden. Ej, altså, Jonathan, det er da bare totalt nederen. Jonathan synes det ikke, det er okay, at folk bruger elevatoren på arbejdet. Heller ikke Bjarke nede fra teknikken, som går og slæver på tunge plader. Du må bruge trapperne, Bjarke, siger Jonathan. Jonathan synes, det er lidt irriterende, at folkene på værkstedet har lyset tændt, når de arbejder. Det skal være slut. Ej, Jonathan, nu kan vi slet ikke se, hvad vi laver. Var du altså nederen? Altså, det må jeg da godt nok sige. Det er da totalt irriterende, det her. Jeg sad lige og var i gang med at svejse. Det første klip. Her er Jonathan. Jonathan er en ildsjæl. Jonathan vil gerne hjælpe sin virksomhed med at blive mere miljørigtig. Det vil resultere i besparelser, så firmaet bruger færre penge, og det vil resultere i bedre arbejdsmiljø. Jonathan har fundet en pjece, som fortæller ham, hvad han kan gøre. Det han vil starte med, det er at gennemføre en Sibyl Trapner-undersøgelse blandt hans kollegaer. Her holder Jonathan møde med sine medarbejdere på afdelingen. Han vil vise dem, hvordan at de kan gøre det bedre for miljøet og spare firmaet penge. Det synes medarbejderne er en god idé. Det kan gøres med ret få tiltag. Jonathan har her indkaldt til et større møde på afdelingen for at få flere af medarbejderne involveret i processen. Her beslutter de i fællesskab, hvordan de vil gribe problemet an. De vil blandt andet gå ind på Energistyrelsens hjemmeside og finde materiale til kampagner, som de kan gennemføre på deres arbejdsplads. Det kan de vise frem for ledelsen, så de også får deres godkendelse af det arbejde, de laver. De vil også hver især gå på jagt på deres arbejdsstationer for at prøve at finde ud af, hvad de selv kan gøre for at forbedre firmaet i en miljørigtig retning. Sådan skal det gøres. Det er godt. Så skal der meget være ud på. Sådan.